Altså når vi andre vi ligger og kører det, vi ligger og kører, det er fordi, at når vi har sådan en bil, ikke, og vi gør det meget, så er der jo noget risiko ind i med styrtbøjler og buer og islukker og ting og sager, ikke? Og så er det jo vores hobby, ikke? Jamen det er nemlig det. Vi kører jo meget, ikke? Ja. Ja! Vi lukker lige vinduerne. Den var ind. Ind her. Og så giver du bare noget appelsin. Husk nu skarpsving hernede. Ind. Ja, ind. Og så skal du højre om kejlen. Og rundt igen. Og lige ind igennem. Så skal du ikke hive håndbremsen så hårdt. Nu skal til højre. Ja, så skal du lige rundt i kejlen der igen. Eller i de der chikanepis der, så over i mål. Ind her. Og så over i mål. Hold. En 47. Det er galt nede i bunden, det var lort. Det er 2.